Jeg har taget en HHX på Teknisk-skolen, og så har jeg læst noget, der hedder International Business på CBS i København. En bachelor, jeg har rigtig mange ting. Men det kommer også an på, hvordan, når man siger event, så er det jo et stort, bredt område, som du selv skal tjene penge på. Hvis du nu arrangerer det på et diskotek, jamen, så har du en aftale om, at entréindtægterne går til dig, eller barindtægterne går til dig, eller hvordan du skal sige det. Så skal du jo først og fremmest analysere dit marked og finde ud af, hvilke gæster kan jeg få, hvor mange gæster kan jeg få, hvor mange penge kan jeg egentlig have som indtægt, og hvilke omkostninger har jeg. Så en dygtig event manager tager først og fremmest udgangspunkt i, hvordan hænger økonomien sammen. Og på den anden side, hvis du nu bliver hyret til... Der er et firma, der skal have, at de vil gerne have, at du skal holde et arrangement for dem, eller firmafest eller julefrokost. Så skal du selvfølgelig også se på deres budget, og så se, hvad det kan lade sig gøre for de penge. Ikke? Er du en af mange, som står i samme situation som Jeppe og Dorte? Du har et arrangement, men har ikke overskuddet, tiden. Hvad skal du gøre? Så bare roligt. Det her, vi kommer ind i billedet. Vi planlægger alt. Your dream, my work er din vej til et eventyrligt arrangement. Kom og sæt dig her og tag med rundt. Om det skal ske på et lille, men hyggeligt sted, eller stort, eller der bare skal mange med. Det er lige meget. Your dream, my work har alt.